Beine in der Luft. Ja, så vil jeg sige hjertelig velkommen til jer alle. Det er fantastisk, at vi hvert år kan samle så mange mennesker, når vores dygtige gymnaster og unicykler og ja, jeg ved snart ikke, hvad det er, men det er i hvert fald meget, der bliver det.